Good AK. Ja, der er stacket af i hvert fald. Der er ikke nogen på B. Ikke rigtigt. Men B er tom. Hvorfor så må de der ryg? Så må du da snakke højere. Are you fucking kidding me? Slet ikke. Jamen, jeg lytter ikke til små børn. Hvor ligger bomben, mand? Sidste AV. Seconds. Yes. Ja, det er min AV. Skal du have den, Nikolaj? Nej. Fucking tag den. Jo, det var min egen. Ej, det var træls det der. Lel. Jeg har lige givet dig den AV, så blokker du min vej. Så sødt af dig. Det bliver da ikke blokket. Virkelig. Så han blev boosted. Fuck det her spil. The water. Oh my god, man, så står der 2. Jeg stod da ikke og ventede på den. Hvor starter man Legends først? Skill. Long. Horn is long. Stairs. There you go. Fuck, du kan! Lol. Easy for Du you. bliver da bandet! Åh.